Rådmand for teknik og miljø Benjamin Simsek fortæller til TV Aarhus, at nu skal vanddragen på Storetorv endelig fjernes. Direktør Claus Bæk fra Aarhus Cityforening har i flere år ønsket at få politisk opbakning til projektet. Vanddragen, den skal flyttes, og den skal væk fra Storetorv, fordi den aldrig nogensinde, kan man sige, er blevet accepteret af byens borgere. Og torvet her har nogle muligheder, som slet ikke er udnyttet i forhold til ophold, miljø og andre spændende ting, vi kunne bruge torvet til. Jeg har jo taget initiativ til, at den skal flyttes, og heldigvis fået opbakning fra Anko Winther og dermed Socialdemokratiet i fællesskab, at vi kommer i mål med den opgave. Der skal være nogle æstetiske, flotte overdækninger, der er mobile, hvor man kan få en øl eller en kop kaffe i det værlige, vi har. De forretningsdrivende vil gerne lave masse aktiviteter. Så skal vi have det grønne dernede, således at det er med til at bryde vinden, for det blæser dernede. Vi skal have store træer. Det skal være smukt, vi skal have liv, og vi skal have borgerne til at indtage tårerne. Nu kan man jo meget tydeligt se, at den bliver brugt som cykelparkering. Selve vandet, springvandet, har heller ikke fungeret. Og lige præcis fordi der er andre muligheder for brug af tårne, så tænker vi fra Aarhus Cityforeningens side og har været medinitiativtager til også at få skabt den her visionsplan for de tre tårne, nemlig Lilletorv og Storetorv, som vi står på her, og Bispetorv, som ligger bagved. Cityforeningen har været insisterende, og det er blandt andet dem, der har æren for, at vi lykkes med det, fordi at jeg har lyttet til dem, og jeg er enig med dem i deres betragtninger, og derfor har jeg jo prøvet på at se, om jeg kan få politisk opbakning, og det er jo, hvis jeg selv skal sige, at det er politisk håndværk, at det lykkes nu. Så jeg synes, æren tilfælder lidt mig, når jeg skal pege på mig selv, men naturligvis også på Anko Winther, som vi har indgået en politisk aftale med. Og sådan er politisk håndværk, det er at skabe flertal, men det, der gør, at det kan lade sig gøre, det er, at vi har en vision, som vi har nedfældet og beskrevet, hvad skal der ske med området bagefter. Det vil sige, der skal komme noget, der er bedre end det, vi har, og det kommer der. Jeg vil også gerne rose rådmanden Benjamin Simsek, som jo har været drivkraften bag det her, og som rent politisk nu har fået det til at blive en mulighed. Vi skal have en plan for, hvordan vi kan bruge lys som et aktivt redskab til at omdanne vores torve og plads og arealer. Det kræver en økonomi. Det håber jeg, at byrådet vil være med på og prioritere, således at vi kan komme i mål med det. Fordi når vi rejser ud i den store verden, så drages vi af lys, drages vi af pladser, som der sker noget på, som er oplyste, hvor lys bliver brugt aktivt til at tiltrække mennesker. Det kan vi også godt i Aarhus. Altså det ser trist, det ser utrolig mørkt ud, og derfor har vi i Aarhus Cityforeningens side også taget initiativ til at få fremlagt et bud på en helheds julebelysningsplan for de tre torv, Lilletorv, Storetorv og Bispetorv. Vi skal simpelthen have noget lys op i de mørke måneder omkring jul, så vi kan få skabt noget spændende på torvet.